Nu står jeg her og vil gerne ind på startsiden af næste på, Google. Og så skulle jeg gerne ryge over på vores nye indgang til startsiden. Nu er jeg så lige logget ind, eller kommet herover. Det er sådan her, man møder det. Nu tror jeg nok, jeg har lavet nogle tilretninger af den her startside i forhold til default. Hvis jeg ser på min skærm her, så har jeg øverst her nogle link, som jeg kan benytte mig af. Jeg har det felt herinde, som vi har fået med på Google, som det må vi. Det er prisen for at bruge det her system, eller for at søge hjælpen med. Og den kan jo være rart med. Hernede under, der har vi så 3 kolonner, hvor den første kolonne, den er administrator defineret. Så det er altså en, som man skal, hvis man vil have noget med der, så er det altså omkring administratoren for at finde ud af og få det ind. Lige nu der ligger der noget, hvis der er nogle nye meddelelser på skolen af. Det herovre, der ligger der så lige nu som udgangspunkt, der ligger der en masse nyheder fra skolen af, for at generere over det der system. Og det er faktisk de studerende, der har sagt, at de ville meget gerne have, at det var feeds fra skolesystemet, der blev lagt der. Fordi man kan jo lægge andre feeds ind også fra ekstra, eller hvor det bruger fra. Måske lige prøve at se. Nu og jeg har et eksternt feed, der hedder online. Men det kunne være, at jeg siger, at køb og salg, det gider jeg så ikke se på. Så kan jeg bare krydse den af, og så svinde den. Så er den så venlig, at lige når jeg har gjort, så kan jeg fortryde, at jeg har fjernet den. Den portal, det er jo virkelig en personlig portal, er den tilpasset forskellige webbrowser, uanset om du plejer for at sætte det? Den kan benyttes, ja. Ja. Jeg kan benyttes både til det ene og det andet. Altså, jeg personligt så bruger jeg Firefox. Ja. Så med nu viser den så her i Internet Explorer for ikke at nu jeg har lavet en masse indstillinger på den anden. Hvis det er, jeg siger, jamen, jeg vil gerne tilføje noget indhold, så for de af jer, der har logget ind, så vil jeg jo råde jer til at logge ind. Man kan godt gøre det, så man ikke kan logge ind, altså tilpasse indhold, så kan man også huske det næste gang, man kommer, så man ikke logge ind. Men hvis man logger ind, så kan man også huske det, hvis jeg kommer til en anden maskine. Du ændrer på brugerprofilen? Ja, altså det har jeg allerede gjort, men nu har jeg fjernet det i boks. Nu er jeg lige logget ind. Jeg har en konto på. Nå, nu trykker jeg ikke på login. Det skal jeg måske gøre. Jeg vil logge ind på min G-venting. Det kan jeg trykke op. Hvor ligger det så henne, den du lige lukket ned der? Du kan frem i den her. Du kan ikke logge op senere. Ja, nu logger jeg lige ind. Ja, så. Nu er jeg så logget ind på systemet. Ja. Og nu kan jeg også se, nu ændrer skrivebordet så lige pludselig. Fordi nu blev det så, som jeg har indstillet. Jeg har en post-it, hvor jeg husker, hvad jeg havde skrevet der i huset. Og jeg følger lidt på. Nu kan det være, at jeg siger, at jeg vil egentlig gerne tilføje noget indhold. Altså jeg vil have ingen indhold. Det skal ikke have nok der. Måske så er alt for meget, men det er noget, der skal ligge. Så er der herovre noget forskellige typer af indhold. Default. Så får jeg den ind på det de gadgets, der er lavet, eller feeds fra vores eget system. Altså vores egne nyheder. Nu kan det være, at jeg siger, at jeg har nok nyheder fra vores eget system, så jeg vil gerne have nogle nyheder ind. Så klikker jeg på nyheder. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have ekspert tilføjet. Og så går jeg tilbage til startsiden. Og så kan vi se, at nu ligger ekspert
Så siger jeg skal den der ikke lide. Men dernede, i stedet for, så flytter den derud. Og så rykker det bare rundt det der er hernede af. Så sådan fungerer det. Og det jeg kender iMovie, vil jeg prøve det her for mig. Ja, der er noget, jeg ikke helt forstået. Ja. Nu er det nu logget ind, og du fik nogle andre ting med, blandt andet husbogen og rigtig Ja. Den tid, du fik frem på, er den personlig, hvor den startede på den var generelt? Hvis jeg ikke er logget ind, så den første gang, jamen min maskine kommer ind der, så får jeg lidt administratoren defineret, jeg skal have af forskellige blokke. Så hvis jeg på min maskine siger, at den der blok vil jeg ikke have på sig, og jeg så lukker maskinen ned, og så i morgen starter den op igen, så den husker, at jeg har sagt, den der vil jeg ikke have. Ja. Men hvis du sletter dine cookies på din maskine, for eksempel. Okay, det er det, så styrer via cookie, ja. Og ikke via dit login. Nej, fordi du ikke laver ind. Okay. Så før man har... Men hvis man normalt sletter alle sine cookies hele tiden, så virker det ikke. Nej, så går den til default. Og derfor, hvis man gør det, så skulle man måske have en konto. Fordi det her, det er ikke styrende cookies. Det der, når jeg nu logger ind, så hvis jeg logger ind på den her maskine, så ser sådan her ud. Tager din maskine, logger ind, så sætter det i stedet. Ja, du spørger mig, du er testpilot campus. Hvad hedder jeg? Jeg hedder ikke testpilot, jeg hedder PH. Jeg er logget ind som testpilot. Som jeg har sagt og skrevet, så er underviser ikke oprettet på det her system, før at de synes, det er en god idé. Og det vender jeg lige tilbage til. Det her, det var lige lidt hurtigt omkring startsiden. Jeg ved ikke, er der nogle spørgsmål til startsiden? Helt oppe i toppen, der står det partnerpage, Google.com. Det vil sige, er det ude på en helt fremmed, hvor ligger, er det en helt fremmed server? Det er ude en service, som ligger på en server. Det er en server, der er købt af Google. Ja. Og så prisen er det der. Ja. Anna? Den kalender, du har dernede i hjørnet, er det så skolens kalender, hvor skolens aftaler ligger i, eller er det en privat kalender? Det er skolens kalender. Den er Fælles kalender. Ja. Lad os nu sige, okay, nu viser den så, hvad der sker i dag. Hvis jeg nu gerne vil se, hvad sker der den 22, så går jeg bare hen og klikker der, og så skifter den så meeting her til, hvad der sker den 22. Det er da genialt. Det er som mobiltelefon. Og det vil sige, at hvis man har noget med den kalender der, så sender man en mail til Christina og beder om at få noget med i skolens kalender. Hvad enten det er en aktivitet eller en rådighedsblok, eller prøver det. Altså ligesom vi plejer. Ligesom vi plejer. Det er det, der siger. Hold da, Jeg har lige sådan et spørgsmål på indbakken der, og postsystemet. Ja. Både for medarbejdere og studerende, den her skyld. Kommer det til at fungere for begge parter, eller kommer det til at erstatte Outlook, som de kører i dag? Eller? Der er ingen plan om at skifte Outlook. Og det vil sige, at hvis jeg var underviser, og jeg ikke havde nogen konto, så ville jeg nok fik den der væk. Man kan faktisk få sådan et modul der viser din Outlook i stedet for. Den kan du installere på. Ja. Det er muligt at ændre de blokker, der er i brev. Nej. Det er det ikke. De fylder en tredjedel. Men som underviser, hvad skulle ideen så være ved at have den der Google e-mail? Altså som udgangspunkt er der ikke meget idé i at få en ekstra e-mail. Ideen i at få en konto hos Google, det vil jeg sige, det ligger der hen omkring de der dokumenter. Og det vil jeg vende tilbage til i slutningen af det her indlæg. Og på vejen til at få det der adgang, altså en konto her, det er simpelthen en e-mailadresse. Og den der kan jeg godt fortælle lidt om, hvordan det det kan håndteres, det der med den ekstra mailadresse. Anna? Ja, når jeg nu har en Gmail foran, er det slet ikke fri der, eller der er en ny by, som man opretter på grund af? Du kan ikke bruge den anden Gmail som udgangspunkt. Kan du ikke. Men altså, det kan du godt gøre. Ja, men så bliver det uden for vores system. Men du kan selvfølgelig stadigvæk bruge de funktioner, der er i dokumenter, men så bliver det bare uden for vores. Lige inden jeg gør det, fortælle lidt om det der, vi har inde på campus.